står med P2 og så nu her, hvad så hvis han nej, jeg står på Globus. Det er hans Globus. Jamen så kommer han bare herud. Der står to. Det er den køber jeg ikke den. Der. Jo, når det er Globus. Har du nogen sende spillet Lotto? Hvad så hvis det her? Og han det kan vi godt stå. Ja, så vinder du. Ja, det kan vi godt stå sammen. Så nu Globus så bare ingenting mere. Jamen det er det jo netop. Det er dig, der ikke vil have, at de skal være. Okay. Jamen, det er sgu ikke nemt at få styr på at tækle op. Så jeg vil bare sige velkommen til alle sammen på vegne af personaleforeningen. Det er sgu dem, der har lagt nogle kræfter i det, at vi skulle samles her i dag. Og ideen fra sidste år med, hvor det var en lørdag til at flytte til en fredag, det tegner til, det er en ret god idé. I hvert fald så er vi 28 mere den her gang, end vi var sidste år, så det er mega fedt. Og tusind tak, fordi I vil bruge en eftermiddag og aften sammen med kollegaerne. Det håber jeg, I kommer til at få nogle gode timer ud af. Velkommen til Rosinerne, pølseenden. Tak. Også glad for at se jer. Ja, men jeg håber, I får nogle gode timer ud med lidt leg og lidt hygge. Og ellers så vil jeg sige, at det er jo ikke så meget firma-event, vil jeg sige. Og så er det alligevel derfor, vi kender hinanden alligevel. Men al den her ballade, der er i bilbranchen, og det hele det er forfærdeligt og forskelligt og mærkeligt, og det går skidt og sådan noget, det er vi heldigvis på vej ud af, så vi har haft vores hårde tider. Vi ser ret meget lysere på anden halvår, end vi lige havde i første halvår, så det er sgu værd at glæde sig over. Tårne de er ved at komme lidt væk fra kinderne fra første halvår 2023, så det er sgu ikke så tosset. Vi har meget at være glade for i forhold til nogle af de kollegaer, der kæmper med alt for lidt salg. Vi kæmper egentlig, vi kan altid sælge noget mere, men ellers så kæmper vi med egentlig at klare alle de kunder, der henvender sig til vores værksteder. Og selvfølgelig kan vi også sige, at vi kan sælge nogle flere biler, men det går egentlig ikke så ringe endda, samtidig med at vi har kørt vores lager lidt ned, for det er så vigtigt at sælge varen så hurtigt. Så det går sgu meget godt. Vi er meget optimistiske på fremtiden, synes jeg. Og friheden den er altså dejlig at have, når man bare kan købe det kunderne gerne vil have, i stedet for at være tvunget til at købe noget andet. Så fedt. Det går ikke så ringe. Det kunne sagtens gå bedre. Vi slikker stadigvæk ind i sårene, men vi er på vej. Så tak for jeres indsats til daglig. Det er vi sgu rigtig glade for. Og så håber vi bare, at du får nogle hyggelige timer sammen. Og så synes jeg lige, at vi skal lige give en hånd til personaleforeningen. Skal vi ikke lige det, for at lade kraft med det her? Så har jeg fået den udsøgte fornøjelse at bede jer alle sammen lige at gå herop forbi og skrive et navn, eller jeres eget navn, på en lille klistermærke her. Og gerne lige skrive, hvad for en afdeling er, og også i så stort, som man kan læse det. Så de kollegaer, der ikke lige har mødt alle de andre kollegaer før, de har en mulighed for at placere jer. Så er I ikke lige søde at gå forbi og gøre det? Takker! Og så, ja. Så kan man bare nå at spise kage og alt muligt andet inden klokken 3 stadigvæk, der vi starter. Det var det. Værsgo. Velkommen til alle sammen. Det er dejligt at se nogen, der gider ud og lege lidt med os de næste par timer. Jeg har taget Simone, Lia står med det, Julius, Nils og så Alvina her et eller andet sted. Og jeg selv hedder Mads, som skal stå ved de forskellige aktiviteter, som I kan prøve frit, som I har lyst til, og også flere gange, hvis det skulle være. Nu kan vi ikke se det, hvor vi står lige nu, men lige på den anden side af bygningen, på den anden side af vejen. Der har vi lidt fodbolddart sat op, vi har bueskydning, og vi har tilbørs ringridning sat op også. Simpelthen, det har vi ikke sat op, den hænger der allerede, men den er også klar til. Det er de sådan, forskellige aktiviteter, som vi kan prøve de næste to timer, at de åbner. Så de åbner fra nu, og så indtil klokken 7. Om en time, når klokken bliver 16, så åbner vi også for riffelskydning. Der. Jeg var her tøj på før og det sele på, så derovre. Men vi har ikke helt nej. 40 sekunder.
Og I skal have se delen her, der skal I have den gule strop foran, højre ben ind i rød løkke, med den brede strop ud af. Så vi starter på den måde, så kan det kigge. I skal huske, I skal have to ruller og en hjelm med, ellers så kunne I bare tage ned efter det. Man sidder i selen, hvis man hurtigt op, så skal man ikke vandret på muligt. Så sidder sådan her, og så? Ja. Er der fandt til at optage? Ja. Ja. Luk dig ned, Daniel. Så kører Brian. Ja, hvad er glæde af forhånden til det her? Ja, ja tur op! Hvor er det værd? Hvor er det værd? Hvor er det? Ej, roligt, for rigtig plads! Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Mark og Michael. Så siger vi 3, 2, 1, kør. Kom op. Fandme overblomster. Sådan. Du vejer over 40 kilo mere end mig. Hey, jeg kan høre det helt derfra. Kom så, Brian! Ja, hvor længe. Hvad er det, der var stort? Hvad er det, der var stort? Hvad er det, der var stort?
Kom så, Mikkel! Ej, han kommer dårligt så snart. Er du klar, Thomsen? Ja, jeg er klar. Det er godt. Ah! Thomsen! Du overhaler mig! Ja, men da du kom ned der, så... Altså, ja, så var jeg lige ved at sparke en af vores... Det var sgu ikke godt. Det var lige før, jeg blev nødt til lige at... Så lange ben har du ikke? Nej, det har jeg ikke. Ja. De er så seje. Så. Ja, Louise, det kan man bare høre. Hun skriger. Kom så, Louise! Kom så! Kom så, I to. I er seje. Jeg skal godt tage stativet til. Ja! Woo! Ja! Woo! I er seje! Sådan. Sådan. Så sej. Godt, Brian. Godt, Dennis. Like us to
Nej, jeg ramte den der fugl, og så har jeg været. Martin, du skal ikke filme, når du gør det ordentligt. Jamen, så gør det godt. Det skal du redde, da det giver væk. Okay. Ja. Hey, jeg ramte hønnen i hovedet. Lige. Headshot. Så. Sådan. Okay. Det er den nummer. Ja, den tager vi.
Jeg tror lige sige dem, der spiller beat, og er forholdet derovre, de går altså også op i det. Ja, det er det. Ja, det gør de. Det er også meget godt. Ja, de har runde. Det er sidste runde. Ja, havde vi da ikke et konkurrence i det her. Det er med et den kommer der. Yay. Det er Dennis, han ejer for lidt. Ja. Så var man også hurtigt afsted, gør han ikke. Jamen, så er man tager en bil. Optager du, når vi kører? Ja, det gør jeg før. Gjorde du det? Ja. Kommer Josef her nu? Gjorde det? Ja. Man kan mærke sin røv, når man går op der. Det giver gode... Det giver kraft. Det gør det. Der, I går bare fra mig. Det er strammet. Vi skal lige være klar. Så. Skal vi køre sammen? Ja, det kan godt. Ja. Vi gør det her. Er du klar, Brian? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja, så. Ja, ja, så. Ej, det er ikke nogen GoPro. Oh my. Lad os køre. 3, 2, 1. Wow, Brian! Woo!
en forkert af dig. Sådan. Mellem 50 og 60 i ugen. Hold da. Ja, ja. Det bliver til lidt. I afdelingen i Kolding og Horsens og Aarhus. Det er rigtig godt.
Godt, Magnus. Så er det her, vi bor. Mig og Mr. Magnussen. Og her er badeværelset. I har lige været bade begge to. Og hej hej. Jeg har ikke lavet mit intro. Men det her, I kan se det. Au. Det er fra Burpil. Ja, og det er faktisk et hyggeligt lille værelse, vi har fået. Med to værelser og fjernsyn og... og lidt af hvert, og ja, det er sådan set det. Så, yes. Hvilket kan vi krydde? Det er også det røde din, så I egentlig selv vælger, om I har givet det røde din. Begge dele, det er fra det sydlige Frankrig, hvor huset, hvor vi har lagt.
Det så for helvede ikke til at stemme. Hold nu kæft. Ja, du skal sgu da ikke have på. Man kan bare faktisk. Tusind tak. Mandens tak. Jeg vil bare lige sige, at jeg håber, at I har haft nogle gode timer sammen. Og der var nogen, der kom til lidt senere, som ikke lige var her, da vi mødtes oprindeligt. Og så var jeg lidt i tvivl, om vi havde fået nogle helt nye med, som jeg ikke kendte. Men det har vi ikke. Der er bare en, der har fået en helt ny frisyr, siden jeg så ham, da det kom. Og det er jo spændende, hvad der kan nå at ske på sådan nogle få timer. Jeg er spændt på, om der sker mere inden aftenen lidt om, og der er andre, der kommer nogle helt nye frisyrer i morgen tidlig. Det bliver skidspændende. Ellers så håber jeg selvfølgelig, og jeg vil sige, jeg synes altid, det er mega fedt at se de gamle, som jeg har kendt længe. Og så er det også rigtig fedt, at der er kommet nogle nye til. Og jeg håber, alle jer, der er sammen med os for første gang som nye, at I får en skide god aften, og ikke mindst lige vil snakke lidt rundt med dem, I måske er i tvivl om, hvem er. Nu er navnskilden godt nok røget af, men når der lige kommer lidt alkohol indenfor, så tænker jeg, så snakker vi sgu alle sammen lidt mere løslumme. Så god aften. Jeg er rigtig glad for, at alle jer har valgt at bruge en aften sammen. Skål! God aften! Det er så lidt mere stille, når jeg får mærket. Nej, det er okay. Nej, jeg er ikke så ude af det. Jeg har rykket. Skål! Og det er jo også rigtig fedt, når nogen, der lige skulle prøve noget andet, så kommer tilbage igen til Avnsbjerg. Det synes jeg er rigtig fedt, så Hussein og Lone. Og nu ved jeg ikke lige, om jeg glemmer nogen, der ellers vil have været ude at vente. Victor! Det er rigtigt! For fanden er Victor, når han er ude i tisse. Så det er og så, jeg ved godt, de kommer primært tilbage på grund af mig. Derudover, så ved jeg også, at jeg savner nogle af andre. Så det er også rigtig fedt. Var det ikke det, du gerne vil have, jeg sagde, Hussein? Velkommen tilbage. Skål! Skål! Og Lone, det var ikke længe, du kunne undvære. Det var også fedt. Eller mig. Godt lige det var ingen helt grundværende. Hvor kongen er gang? Nej. Jeg kan mærke, at vi har noget til fælles her, Mark. Jeg har sablet nogle af dem, og jeg er nogle vanvittige med dem her. Hej. Hej. Og Christian er helt til vinter. Ja, ja. Dejligt. Hej, Avnsbjerg. Hej. Har I haft en god dag? Ja. Fedt. Fået nogle bajere. Ja. Ja, dejligt. Jeg er pissebesundelig. Det er den første, jeg får i dag. Det er jo det værste, vi lige har arbejdet her. Man er sådan ret langt ud på dagen, før man kan få lov til sådan noget. Så hvis jeg ryster lidt på hånden, så er det bare indtil vi er halvvejs, så skulle det være gået over. Jeg har glædet mig sindssygt meget til at stå her i dag. Jeg håber også, at I har glædet jer. Mm. Ja. Fedt. Det er jo svært at vide, fordi der er jo en, der har booket mig. I vidste ikke, jeg kom. Nej, lige præcis. Jamen, det skal jeg nok fortælle, fordi det er jo nemlig det. Altså, jeg kan godt komme ud til 70 mennesker, hvor der er en, der synes, at stand-up er en god idé. Og 69 andre, der tænker, at det tager lidt fra de der 6 timers fri bar, vi har. og det kan jeg godt føle, så jeg skal nok gøre det sådan forholdsvis hurtigt i dag. Det er Dorte, der har booket mig. Jeg ved faktisk ikke, om hun overhovedet synes, at stand-up er en god idé, men måske det er bare, fordi jeg er hendes svigersøn. det er en meget støttende svigermor, jeg har mig. Men jeg er bange for, at hun måske ikke sådan har tænkt det helt igennem. Fordi hun ved ikke, hvad vi snakker om. Aktivt fravælger at få børn, så er det samme som landsfrederi. Landsfrederi, det er altså spionage, terror og så bolle med kondom. Men bare udover at være en sindssyg udtalelse, så synes jeg ikke, den giver ret meget mening. Fordi problemet med ressourcestærke forældre, det er jo, at de som oftest får ressourcestærke børn. Jamen, de får jo mellemledere, djøffere og topchefer. Det er jo ikke dem, vi mangler.
Det her, det er jo bare konservativt forsøg på at bolde sig selv over vores spærregrænsen. Det er bare, det er en fin afveksling for de politikere, vi plejer at se, at vi søger bolde sig ud om seksuelle lavere. Så, der kan I bare selv indsætte jeres favoritmoderater i politikere. Den tror jeg, vi lige ind for jer. Jamen, jeg låser mig op igen. Ja, det smager lige. Men jeg synes, det kommer ikke til bedre, end jeg bare kunne have gønt den i supermarkedet. Så bliv ude. Nej, der sker også meget nogle ting. Så er bare en åben nød. Yeah.